8 hours after you quit smoking, your blood oxygen level returns to normal. In 3 months, your lung function improves up to 30%. And 10 years after you quit, your risk of dying from lung cancer is about half that of a smoker. Færdig med den her. Jeg er færdig med den. Står du, smøg? Jeg er færdig med dig. Okay, det kan man sagt. Så nu er jeg startet med at ryge igen, ikke? Altså, startede ude på UCC. Og jeg var fandme så stresset hele tiden, man. Alle de lektier, jeg skal lave. Så starter jeg fandme med at ryge igen, ikke? Fordi jeg kan kraftedeme ikke holde det ud, man. Alle de lektier, ikke? Så